Velkommen til Vugamug Nørrebro. Her laver vi lækker autentisk thai-mad, baseret på originale thai-traditioner og opskrifter. Hver dag har vi nye, friske råvarer og bestræber os på at udvælge vores grøntsager efter årstiden. Udover vores menukort, som byder på et bredt udvalg af retter, har du selv mulighed for at sammensætte din helt egen wokret. Bestil din mad online på wokamok.dk eller kom vejen forbi på en af vores 7 adresser. Vi glæder os til at se dig.